Tag det der net. Vi tager det her net. Ej, det er ikke noget net, det duer, det der. Farvel. Ja, så skulle der bare vende en rigtig mand, din klovn mand. Du har fanget en hal. Det var da en hal på sådan en fisk. Ja, hold da. Okay, når den der vej. Ja, selvfølgelig. Hvor svært kan det være, mand? Åh, der var to veje. Det skal kun være en. Du vendte den dog rigtigt med sådan der. Ej, hold kæft, mand. Den er lige stangen her, så går jeg op og hænder ned. Og du skal være smed, du. Hold ikke stangen her. Ej, for kæft. Tag nu den der skalle deroppe, mand. Ej, for bilen er ikke så stærk. Ej, ja, det er godt med dig. Nu. Det er fisken heller ikke. Ej, de der 42 cm der. Det skal ikke have frem. Det får vi jo se, jo. Du giver bare de andre par, jeg håber jeg mest på, at han smider den. Det er med bare et spørgsmål om en lille smule teknik. Du kan se, nu skal du ud og brække ryggen på og bøje helt derud. Hvad kalder du så det der? Fuldstændig filteret ind, og jeg ved ikke hvad. Prøv at se, det er jo slidt til at fiske, jo. Hold kæft. Det er jo sådan et medenet. Det er med til at kvarie fisk. Der har kun været en hav på 92 i. Det gik da fint nok. Har du det? Ja, det har du da. Lars, skal jeg tage stangen igen? Gør du det? Ja. De skal i dag. Nå, ja, det er jo bare... Ja, men jeg er også færdig. Det er sgu ikke mere. Ja, jeg har taget nogle billeder af knejderne. Ja, det må du gøre.